Halløj, her er Jace Rano, og velkommen tilbage til ARK Survival Evolved. Jeg står hernede på stranden et andet sted, end jeg plejer, og jeg står her sammen med virkelig store fugl, som har fået en ny sadel. Det er sådan en Quetz Platform Saddle, og der er simpelthen de fedeste ting op på den. Det er ligesom en lille flyvende fæstning, og ja, nu skal jeg lige prøve at se, om jeg kan komme op på den, så skal jeg prøve at se, hvis jeg kan fange den sådan der. Se, der er alt heroppe. Der er... Jeg kan tælle, hvad man følger efter mig. Der er mit flag, for det første, som man kan se, det er min. Så er der en fabricator her, sådan der, og der er, hvis jeg kan komme herom, så er selvfølgelig min generator, så kan jeg tænde og slukke for guns og lamper og det hele. Der er 6 guns i alt på den her. Super fedt. Og så er der en grill, selvfølgelig, så man kan grille prime meat for eksempel, eller kød, når man er ude og tæmme dyr. Jeg vil se, om der er noget benzin her, sådan der, lige noget ekstra. Den har masser. Sådan, jeg skulle lige tjekke, om der var benzin på generatoren. Så er der køleskab, hvor jeg kan fylde alle mine ting i. Der er noget prime meat i forvejen. Så er der mit skab med alle mulige ting, som jeg har brug for, når jeg er ude. Så er der selvfølgelig den her smitty, så jeg kan reparere våben og bygge nye ting. Tjek den her, lige om der var noget i her. Ja, der er også masser af ting i den. Det er simpelthen den fedeste fugl, der har med ude, når man er ude at tæmme eller jage eller noget. Ned her. Nu skal I prøve at se noget nyt, vi er i gang med. Prøv at se det her. Det var Rasmus, der fik en genial idé, at vi skulle bygge en kæmpe, kæmpe base, som så vi har plads til alle vores dyr. Og det er vi så i gang med, og det har vi været i gang med et stykke tid. Det var faktisk meningen, at jeg skulle bygge lidt på basen i dag. Og der set, den er fuldstændig sindssygt stor, den her base. Og jeg tror faktisk, den bliver ret fed. Jeg havde ellers sagt til Rasmus, at jeg var ikke sikker på, om jeg ville flytte med, men det tror jeg faktisk, jeg gør alligevel. Og lad os se, alt det plads her. Der holder 2 quits i forvejen af Rasmus, og det fylder jo bare... Ja, det fylder jo ikke noget. Vi har 3 hver af de her fugle her, og ja... Det bliver nok den ultimative base. Men det kræver altså også lidt ressourcer. Vi skal ud og bygge vægge hele tiden, og vi har bygget... stenlofter. Det er gulvet herinde i gården her. Og så den her afdeling herinde, det bliver min afdeling. Og se, alt det her plads her, det bliver til de dyr, jeg kan have indenfor. Smådyrene for eksempel, tandløs og alle de andre. Så kan jeg se, så kan man åbne her. Så skal der være sådan en lille platform ud, ligesom Rasmus er i gang med nede ved hans afdeling. Så prøv at se heroppe ovenpå. Det bliver mega fedt. Der kan man også komme ind. Der kan man flyve ind med fugle for eksempel. Og så får jeg alt det plads her. Det rum her, og det rum her, og det rum herinde bagved. Det bliver mega fedt. Se, så er der lige sådan en mellemgang dernede til Rasmus' afdeling nede den anden ende. Den er næsten identisk med den her. Det eneste forskel, der er, det er måske Rasmus' indretning af det. Sådan er det. Jeg skal lige se, om jeg kan få min fugl til at komme herop. Jeg er så ikke med den her. Det var ikke meningen, at jeg ville skyde den. Jeg skal bare se, om jeg kan sigte på den og få den op. Sådan der. Jeg skulle meget gerne komme op, fordi jeg skal lige op på taget og bygge noget mere i dag, nemlig. Jeg satte det sidste vægge her. Sådan der. Upti, så kan jeg få den vendt rundt. Den går nok lidt stor, men nu er jeg rundt med her. Land nu her. Land først. Nå, det er jo ofte en landet ud over det der hul der. Det kan den ikke. Sådan. Lige se ned her. Bum lum. Og så skal jeg lige have bygget vægge op her. Det er meningen, at så står den jo på follow jo. Nå se her. Land. Et eller andet sted, så rykker jeg i vejen. Sådan der. Jeg glemmer altid at trykke, at de ikke skal følge efter mig, de her fugle her. Sådan. Så kan jeg lige prøve igen. Det, jeg vil forklare, det er, at midten herinde i gårdspladsen, der skal også tag på, men det skal være lidt højere, for det skal passe med de store porte ude i midten. Så derfor bliver den lige 4 højere end vores hovedbygning, eller vores hus, der hvor vi bor, har alle vores ting på. Jeg kan sætte den sådan der. Det tror jeg også. Jo. Tror jeg, at det er tæt på, at jeg løber tør for vægge. Jeg har på mig, så har jeg nogle flere op på fuglen. Ja, jeg tror ikke, jeg har flere nu. Nej, der er en løbet tør. Så jeg kan ramme den her stige her. Det er så lidt et minus. Det kan sgu godt være svært at ramme den her stige. Jeg plejer sådan set at gå op på, igennem fuglen, fordi det er noget nemmere. Sådan. Det er noget nemmere for mig, når jeg har fuglen, at gå op igennem den. Men andre folk, de kan så kravle op via stigen, og det er egentlig meget smart. Se, der er lige noget flere væk der. Nu kan jeg så dårligt nok gå med dem. 33 væg, det vejer alligevel lidt. Jamen så ud over Gandan. Sådan. Så skal jeg bare lige nå derhen.
Sådan. For lad os se, det går alligevel sådan rimelig hurtigt, når man får sat, når man først kommer i gang, når man får sat de første par vægge, så går det pænt hurtigt med at få bygget dem. Nu er jeg faktisk lidt i tvivl om, dem her, de vender forkert, men hvis jeg kigger på dem ude ved, hvis jeg kigger på dem ude foran, eller over ved Rasmus, undskyld, så vender det vist nok sådan her, eller så må vi skulle lave det om. Der kommer så godt nok bindingsværk på ydersiden af de her mure, på det øverste her ind mod gården. Det gør måske heller ikke så meget, det ved jeg ikke. Det må Rasmus lige tage stilling til. Ja, det var flot. Sådan der. Nu kan jeg ikke komme længere den vej. Men jeg lige skal flyve over og sætte de sidste over ved Rasmus. Se, det bliver godt dybt stor den her base her, mand. Det er helt sindssygt. Og så er der jo et kommet, jeg tror, der er det to tyskere, eller tre tyskere, der er kommet på serveren også. Nu er der tre hollænder og tre tyskere, og så mig og Rasmus. Det er egentlig meget fedt. Jeg kan se, de væg, der står i forvejen op ved Rasmus, de vender... Måske vende om. De der øverste væg op, de vender nemlig på samme måde, som dem, jeg lige har sat. Sådan, så vi har de pæne sten ind mod gården, og bindingsværket på ydersiden. Så derfor fortsætter jeg lige sådan, så lige kan få plantet den her fugl, så jeg kan nå. Om ikke kommer over den der smitte, det kunne jeg ikke. Hvis jeg lige kan få plantet det der, kan jeg nå derovre? Ah, okay, jeg kan nå der i hvert fald. Kan jeg nå dernede? Hey. Okay, de kommer lige til at stå sådan midt i, til at starte med. Og jeg skulle lige sætte nogle flere på et andet tidspunkt. Sådan. Så løb jeg tør på vægge her også. Lige rundt om her. For at det hele ikke skal gå op i sådan noget kedeligt byggeri i dag, så er der også noget andet, jeg gerne vil vise. Noget, jeg rent faktisk glemte at vise sidst. Det kræver bare lige at flyve hjem til basen, den base vi har nu, så jeg vender lige tilbage, når jeg kommer derhen, så skal I bare se. Så er jeg ved at være ved vores egen velkendte ø, og lige om lidt, så kan man rent faktisk se vores fiskebassin dernede, vores havn, og det er der, jeg rigtig gerne vil vise jer noget. Bare se her, der skulle meget gerne dukke op lige der fremme, prøv at se. Og hvad fanden er det dernede til højre? Er det en bjørn? Skulle der ikke et bjørne hernede, er det der? Det er der da. Prøv at se. Det var så ikke lige... Det er sgu en bjørn, mand. Dem har jeg godt nok aldrig set noget. Jeg er sådan lige lidt i chok, fordi der bare ikke er været bjørn endnu. Jeg skulle ikke lige prøve at se, om jeg kan tæmme den. Om den, det gjorde jeg. Jeg skulle da have en bjørn mere. Fedt. Sådan der. Nu løber den selvfølgelig ind under min fugl, så kan jeg ikke ramme den. Ej. Nej, den skal jo ikke løbe ud i vandet. Der er det der piranha-fisk og alt muligt. Jeg skal lige herud og se. Kan jeg ramme den her? Nej, det skal jeg jo ikke. Jeg skal ikke ramme den ud i vandet jo. Nu er jeg ind på land. Prøv at se. Det var fordi, jeg ikke var forberedt på, at der var en bjørn, jeg også skulle tæmme her. Det var heller ikke det, jeg skulle i dag. Lad os se. Ja. Kom så. Kom herind. Lille bjørn. Sådan der. Kom, bliv stående der. Rigtig godt. Godt sted at stå, bjørn. Så bliver du bare stående. Der er sgu da ikke at være bjørn herinde på land, eller inde på, ja, på land selvfølgelig, men ikke inde på øen her. Jeg har faktisk kun set dem op i nærheden af det kolde område. Det er også der, hvor oppe henne de andre to, jeg har. Sådan der. Kom nu, læg dig ned. Jeg synes godt nok, den bløder meget. Dejligt at gøre det. Synes jeg ikke, det gjorde sidst. Jeg ved, om den er blevet spist af nogle af de der piranha ude i vandet også. Sådan. Jeg skal lige ned og fylde noget narkotiks i den. Jeg skal nok huske at vise jer det, jeg gerne vil vise jer fra sidst. Nu så jeg bare lige den her ekstra bjørn her. Ekstra bjørn. Jeg så lige den her bjørn her. Så den vil jeg rigtig gerne lige have tæmmet. Og prøv lige at se. Den går nok ikke særlig højt level, level 12. Men det er lige meget. Og den har ikke særlig meget liv. Så den er næsten synd. Nå. Ja, jeg ved, om den ikke bare lige kan ligge her. Jeg har jo sådan set min quits til at stå og passe på den. Hvis jeg lige fylder noget narcotics i den, og så lige pumper lidt af det i den. Sådan der, så burde jeg godt lige kunne løbe ned og vise jer det, jeg gerne vil vise jer i dag. Den kan godt lige passe på, kan ikke det i år. Jeg tager chancen. Ej, den der abe, man skal ikke spise den. Jeg ved faktisk heller ikke, om de gør det. Nej, nu skal du angribe mig, når du er. Sådan der. Jeg ved faktisk ikke, om sådan nogle abemænd her, de angriber døde dyr, eller dyr, der ligger bevidstløse, men jeg tror ikke, der er nogen chance. Sådan. En quits burde kunne tage resten. Nå, men prøv lige at se hernede i vores badebassin her, eller havnen.
der har jeg nemlig været ude og tæmme nogle af de her mandtager. De var nemlig også kommet sidst i samme update som bjørnene. Og jeg har været lidt uheldig med et par stykker. Jeg har rent faktisk tæmmet mere end de to her, men der er nogle af dem, der er døde for mig. Prøv at se, hvor vildt hurtigt de er. De svømmer bare mega hurtigt, eller sejler, eller hvad det gør. De er sindssygt hurtige. Det eneste, man lige skal være ops på, det er, at man skal ikke... Man skal ikke sejle ind eller svømme ind. Man skal ikke manøvrere derinde, hvor der er lavt vand. Fordi hvis de skraver mod bunden, så tager de faktisk skade. Den måde, man tæmmer de her mantaer på, den er sådan lidt speciel. Man tæmmer dem nemlig passivt. Det vil sige, at man skal rent faktisk først ud og have fat i de dyr, der hedder en angler. Det er nogle af de der runde fisk med sådan en lille horn med lys i. Så skal man have det der anglergæld fra dem. Det får man ved at slå dem ihjel. Og de skal tæmmes med det her anglergæld. Det er det eneste, de spiser. Jeg tror faktisk, jeg har noget i min inventory nu et eller andet sted. Nu har jeg to af dem her. Jeg har mistet to. Det er rimelig åndssvagt. Prøv at se. Det her anglergæld. Det skal man ud og have fat i. Man får rimelig meget per styk. Jeg ved ikke, om det kun er vores server. Der er harvesting sat lidt op. Men jeg fik i hvert fald over 100 per styk af dem at slå ihjel. De er ikke så frygtelig svære at slå ihjel egentlig. Det tager bare lidt tid at fodre de her mantager. Men ja, nemt nok egentlig. Man skal selvfølgelig bare have dykkertøj på. Det er egentlig det eneste. Nå, jeg skal tilbage til bjørnen. Det var faktisk ikke lige meningen, jeg ville tæmme en bjørn i dag, men det endte med, at vi skal have noget vand. Ja, flot serrano. Helt ude i vandet. Det var smukt. Det var det, jeg følte min drikke, når vi var sammen der. Det var slet ikke meningen, jeg skulle tæmme en bjørn i dag, men det endte jo så med. Alligevel umiddelbart. Jeg forstår stadigvæk ikke, at der er bjørn herinde. Jeg ved ikke, om de bare skal spawne overalt på øen eller på arken egentlig. Det ved jeg sgu ikke. Nå, nu får jeg da i hvert fald en bjørn mere, hvis den overlever det her. Jeg tænkte, der var nogle dyr, det var der ikke. Lige har min økse ned, så kan jeg lige høste noget kød fra den her. Dyb. Sådan der. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg skal give den her bjørn, om jeg skal give den prime meat, eller hvad jeg skal. Jeg stikker det her kød, tror jeg. Sådan der. Og en med det fede ved den her grill, det er jo bare, at den steger helt vildt meget. I tilfælde af, at man får prime meat, når man er ude og tæmme, eller skal ud og tæmme nogle dyr, som spiser prime meat, det er, at man kan stege det i den her, og man kan stege rigtig meget af det, og man kan gøre det hurtigt. Fordi ellers så prime meat, det plejer at forgå, inden man overhovedet når at blive færdig med det. Det var stadigvæk lidt vildt. Jeg havde ikke lige forventet, at jeg skulle tæmme en bjørn. Ikke i dag i hvert fald. Så lad os se, hvor meget den allerede er stegt. Det er altså mega fedt. Ej, det er super fint. Se, nu er det ved at blive aften, og jeg valgte at give den her bjørn prime meat jerky. Det fungerer ganske udmærket på den. Det fungerer næsten ligesom rot prime meat. Nu er den lige ved at være der den der. Jeg skal lige have, tror lige, at tage noget kød fra den her også. Jeg kan så godt få fyldt op i mit køleskab derop efterhånden. Sådan der. Den her kan lige få noget at spise også. Så er der vist styr på det. Så mangler vi bare lige bjørnen her, der lige skal tæmmes helt færdig, og så skal den op til de andre. Se, den er næsten ved at være der. Og der er masser af mad ind endnu. Det er super fint. Sådan der. Så. Det er bare så fedt med den der fugl der, mand. Prøv lige at se, jeg har både lys heroppe, og jeg har beskyttelse og hele lortet. Hvis jeg nu har stået et eller andet åndssvært sted, som dengang jeg tæmmede tandløst, det ved jeg ikke, om I kan huske, hvor jeg rent faktisk havde, der havde jeg Rasmus op til at hjælpe mig, fordi jeg var ved at blive slået ihjel og alt muligt. Hvis jeg havde haft den her fugl her til at stå og passe på mig, så havde der ikke været noget som helst problem. Grillen deroppe kan jeg jo også bruges til at få varme med, så ingen gang kulden havde jeg behøvet at slås med. Det er jo super, super fint. Så havde jeg bare lige skulle løbe ned til tandløst dengang for at give den noget mad engang imellem. Eller bedøvelse hedder det, ikke mad. Det har jo været rigtig, rigtig fedt. Lad os se, om der gik noget derude, gjorde det. Eneste, man lige skal holde øje med, det er, om der kommer nogle store dyr, fordi store dyr kan godt nå at komme ind på afstand af den her kvits her. Også selvom den har guns. De er ret effektive, men store dyr med meget liv, for eksempel, de kan godt nå at løbe ind. Ej, den er der næsten. Kom nu. Man er ikke særlig meget. Jeg tror, næste gang, man spiser, så må den være der. Jeg synes altså, de er så søde, det her bjørn her. Prøv at se, de ser så fine ud, de der. Er det en fisk, eller hvad? Ja, det er sgu. Så fisker vi bare. Skal vi fiske lidt? Nej. Vi lader den være. Hvis gunsten er der opskyder den, så er det det. Men ellers så er der ikke nogen grund til at høste alt det, vi ikke skal bruge. Jeg tror, hvis jeg har rigeligt mad. Jeg har også masser af mad hjemme på basen.
Kom så, Bjørn. Må du være ved at være der. Her kommer du, den spiser lige om lidt. Skal jeg lige fiske alligevel? Fiske, fiske. Det er ikke så tit, jeg fisker med en pistol, men det er meget sjovt. Sådan der, en bjørn mere. Den skal hedde Bramseline 3. Sådan der. Jeg har to andre. Sådan, prøv lige at se. Nu har de fået fikset den der bug der. Prøv lige at se, den har fuld liv igen nu. Så den, ja, jeg skal ikke bare lade den være på neutral linje. Jeg skal jo have den hele vejen hjem. Jeg ved, om jeg kan bygge en sadel til den, tænker jeg. Det er cementing paste og skin og fiber. Det tror jeg faktisk, jeg har oppe på fuglen. Så nu bygger jeg en sadel til den, så kan jeg ride på bjørnen og lade fuglen følge med. Det tror jeg egentlig er det bedste. Altså, jeg skal bange for at miste den her undervejs. Jeg sætter den på passiv, så kan jeg gå op og se, om jeg kan bygge en sadel imens. Jeg tror, jeg har materialerne heroppe. Så det er meget smart, at have sådan en minibase med, ikke? Er det ikke herinde, man bygger den? Så jeg tjekker, hvor meget det er, man skal bruge, nemlig. Se, det var den der Manta-sadel. Det var ikke den, jeg skulle lede efter. Er det ikke her? Er det ikke Smitty, man bygger den i? Jeg har da bygget to andre. Det ser ikke sådan ud, som om det var her. Der er sgu ikke nogen bjørnesadel. Er det... Skal man virkelig bruge fabricatoren? Det lyder bare dumt, ikke? Og den her, prøv lige at se, det er Chemistry Bench. Det er den, jeg har stående her på fuglen også. Den er sindssyg. Der kan man bygge narcotics og alt det der... Det her, man... Der var den, bjørnesadlen. Man kan bygge narcotics på det der Chemistry Bench og spark powder og alt muligt. Det er sådan lidt en opgraderet udgave af det der mortar and pestle, den man normalt bruger. Nu kan se, om jeg ikke havde materialerne herinde. Jeg har masser af skin. Der er ikke også noget fiber et eller andet sted. Fiber. Der er fiber. Kan jeg bygge den nu? Nej, hvad mangler jeg? Jeg mangler skin. Nå, bare noget mere skin. Åh, det var ikke sådan. Ja, flot, Serrano, du spadser sig bare rundt i dag. Spadser sig? Du kan heller ikke engang tale. Hey. Sådan der. Sådan, nu kan jeg sgu bygge en sadel. Sådan. Det, så er det bare at smække sadlen ned på bjørnen, og så ride hjem med den, og så fuglen på follow. Så burde det ikke gå galt. Så kan jeg nemlig selv styre, hvad den der bjørn den angriber, og hvad den skal angribe, og hvad den ikke skal angribe. Jeg skulle helst ikke angribe noget. Så ind med det her igen. Og så bjørnesadlen. Bare ned den her vej her. Så kan du få en sadel på, min ven. Og så skal vi bare hjem, tror jeg. Så. Afsted med os. Vi har fuglen med. Sådan. Så er det bare hjem til basen. Der er heldigvis ikke så langt. Så er vi hjemme på basen med bjørnen. Det er også ved at blive morgen, så det er super fint. Og Rasmus har glemt at lukke dørene, kan jeg se. Jeg lige hjælper med det. Den der op, den kan jeg lige lukke bagefter. Så, lille bjørn. Nu skal du bare se her. Du skal hen til ved siden af de to andre, jeg har. Og så kan vi parkere dig lige her på din helt egen parkeringsplads. Det var alt, hvad jeg havde at vise fra Arcs og Marvel & Wolf for den her gang. Husk at like min video og subscribe til min kanal, hvis I ikke allerede har gjort det. Og så må jeg også rigtig gerne kommentere min video. Jeg kan nemlig se, at der er kommet en masse nye abonnenter. Tak for nu, og på gensyn, og jeg vender tilbage her på Arken. Hej hej!